Godmorgen venner, og velkommen til den her video. Som I kan se, så har jeg fået en bums lige over øjet. Det er så freaking mærkeligt sted at få en bums. Det er godt nok langt siden, jeg har haft en bums som sådan der bums. Det var mange bumse ord. Jamen, det er mandag den 26. juli, og klokken den er faktisk 20 minutter i 11. Det er lidt sent, men alligevel, man skal jo starte vloggen på et eller andet tidspunkt. Det blev nu. Der er en fedtet dåse. Det mandag. Jeg har i hvert fald én aftale, og det er omkring klokken 4, hvor jeg skal mødes med Matti og Alberte. Så der kommer I selvfølgelig med. Lad os lige komme op og få noget sådan halvt ud af dagen, og med det, der mener jeg bare lige, at lige nu tager vi os lige sammen. Jeg tager mig sammen til at få noget morgenmad. Jeg tænker faktisk, at den her gang her, der får I ikke lov til at se, fordi det er det samme morgenmad, jeg plejer at lave. Og det ser I altid i mine videoer, og jeg tror faktisk, at jeg springer det over i dag. Og så tænker jeg, at jeg vender tilbage, når jeg så har været i bad, og når jeg er klar til at komme ud af døren. Så vi springer morgenmaden over, og så ser I, når jeg er klar efter bad. 2 seconds for you. A few moments later. Så fik man lige pludselig stress på. My lord. Jeg har lavet en spontan aftale med Malle. Hun skrev lidt til mig, da jeg vågnede, om vi skulle ses til noget frokost. Så var jeg sådan, jo, det kan vi godt. Og fordi hun skal ind til Indre. Hun er i Indre by, fordi hun har en aftale ved Nana. Hun spurgte, om vi skulle lave noget op til. Og så var jeg sådan, jo, det kan vi godt. Så nu skal jeg ud af døren, for ellers så bliver Malle ked af det. Super, hvis jeg ikke kommer. Hold da kæft, et vejr vi har. Det er varmt. Nu er vi kommet ned til Malle. Hej. Og vi har valgt at sætte os på elhjørnet, fordi vi kunne vildt godt tænke os nachos. På det sidste gang vi skulle være her, der havde de lukket. Ja, det var trist. Ja, der har jeg også lavet en video. Så jeg ved ikke om I har set den, men hvis I har set den, så var der sgu lukket sidste gang. Nu er der åben i dag, det er vi glade for. Malle hun får en mojito. Ikke tage den næste gang. Nu vender jeg bare lidt på maden. Jeg var lidt forsinket, fordi Malle hun sagde klokken 1, men så lige pludselig blev den klokken kvart i. Er vi enige, Malle? Ja. Så hun kan ikke blame mig i dag. Velkommen. Tak. Nu skal vi bytte jalapenos og oliven. Det kan vi altid. Nå ja. Og slå kærestepar her. Ej, jeg glæder mig til det her. Virkelig, virkelig. Og nu skal du ikke sidde en halv time og sige, at jeg skal spise en jalapeno med dig. Jo. Hør du bare eneste gang. Hvis jeg alle sammen synes, at Malle hun skal spise en jalapeno, så skal I lige skrive ned i kommentarfeltet, at hun skal gøre det. Okay, så nakker hun bare alle mine oliven. Men det kan jeg heller ikke lide, så det er så fair. Nu vil vi spise. Moments later. Vi er gået fra... Malle, må jeg snakke? Ja. Vi er gået fra at spise nu, vi lige inde i Adidas og kigge på nogle ting og tøj. Prisen er sgu lige lidt for spicy, men der er fucking nice ting. Vi har fundet den her. Den er så sent. Denne her overvejer man at købe, og tasken her, den er jo fucking fed. Malle, hvor skal vi nu hen? H&M, fordi Malle hun skal bytte tøj. Nu har jeg været i H&M og bytte Malles tøj, eller refunderet det hedder det. Så har vi været Adidas, som I så. Hvad, hvis nu du skulle rate tasken, hvad vil du så give den? 12 ud af 10. 12 ud af 10? Den er bare dig. Den er virkelig nice. Du skal have den. Skal have den. Jeg føler altså mit gamle ægtepar, når vi sætter os her. Ja, ikke her, bare sådan generelt. Ja. Når vi bare sætter os et eller andet sted. Og vi sidder bare og kigger ud over verden. Og siger vi lige noget hver 5 minutter til. Og der er ikke en skid at glo på her. Man skulle næsten tro, der var god udsigt her, men det er der ikke. Vi sidder og glor på det her. Det er seriøst vidderligt vores syn. Og om lidt skal Malle, hun skal have lavet negle ned ved hinanden, det har jeg nævnt. Hun har virkelig også brug for det. Sådan der. Prøv at kigge dem, hvor grimme de er. Prøv at vise den anden. Det er endnu værre endnu. Forfærdeligt. Så det bliver godt for hende at lige at komme ned til Nana og få dem lavet. Jeg glæder mig i hvert fald til at se dem bagefter. Det er mega spændende. Ja. Yes, Nana. Nu blev vi kørt ned. Nej. Kig, vi i gang med at blive kørt ned her. Yeah. Perf. One eternity later. Hej, Nana. Så er vi klar til Nike. Kig lige hendes negle. Vurder dem lige fra 1 til 10. 0. 0. Helt seriøst. De bliver pæne lige om lidt. Det her hedder polygel, og polygel er en blanding mellem. Du er simpelthen for meget, du er. Hvad filmer du? Malle, der er i gang med at falde i søvn. Nå. No. Hun er lidt træt i dag. Treatment. Det er fordi, det er relaxing to be in here. Det er det. Og mega glad, at vi sidder nu så meget i 20 minutter. Ej, nu gør du ikke sådan noget med mig. Se, hvor flotte de blev nu. Natural. Nej, nej, nej. Yeah.
Jeg håber, der er musik derinde. Hej, undskyld. Prøv lige at sætte stemningen i gang. Det er dejligt. Hej, Berthe. Klar til badminton-turnering. Har du en lille leve med? Ja, det har jeg sgu da altid. Jeg er kommet til Nørre Brohallen nu, og nu skal vi ind og spille, som jeg snakkede om før. Jeg har snudt næsen. Vi skal ind og spille badminton, og så skal vi se, hvem der vinder. Jeg er ret spændt på det, fordi at jeg har hørt en lille fugl synge om, at det er Mathie, der vinder. Men jeg tror lidt, det er enten Berthe eller mig. Hej! Altså, jeg tror bare, det var seriøst og helt god. Ja, det troede jeg da også. Er der brus i, for så skriger jeg. Jeg skal spille med det her ægte par her. Nej, det glæder jeg mig til, det her ægte par her. Ej. Det her, det er til gaven. Det er til mig. Ja, det er gæsen. Det er ordentligt at gøre det her. Jeg har ikke glemt min sko. Jeg synes nok, der var noget, jeg havde glemt. Har du glemt din sko? Jamen, jeg bruger bare de der. Ej, jeg kommer til at dø af hede herinde. Der er så varmt. Nej, det var ikke så godt. Nu trådte jeg på den. Nu har jeg lige foldet den ud. Den er helt død nu. Det er også den her. Nej. Ved du fucking, eller hvad med at filme, eller hvad? Pisse os. Mathian vandt. Jeg var så tæt på. Vi stod så meget lige. Overhovedet ikke. Men vi ventede jeg så videre. Tjek min ben. Jeg kan nærmest smøre. Jeg har ikke lagt mærke, så du fik den her på bolden, eller på dig. På bolden. Berthe og mig, vi tabte. Men jeg var fandme tæt på. Jeg var så tæt på. Jeg var foran rigtig meget af tiden, men jeg tabte. Dammit. Hvem vandt? Nej. Hvem vandt? 2-3. Nej, jeg vandt. Det er sgu mange, der når gasen. Ja, præcis. Mikkel er en værdig modstander, det vil jeg sige. Ej, tak. Tak. Hvad siger Berthe? Er du god, Mikkel? Ser så godt ud imens. Jeg fucker på, min mand. Cykel derudad, dog. Ses, hej. Hej. Nu vil jeg tage hjem i bad. Berthe, hun er lige kørt. Kan jeg bruge den? Vil du ikke med ned og få hul i ørerne? Hvad? Vil du ikke med ned og have lavet hul i ørerne? Ja. Fuck nej. Jeg har så store haløjser i forvejen, at de ikke har fået fremhævet mere. Prøv at se, hvor store de her gaver er. Så det er Dumbo gange 54. Kig den. Der kan være fire øreringe i en firkant. Hey. Kan du se det? Ja. Hold da op, der er zoomet ind nu. Der er mange myre her. Jeg har lige hurtigt taget et smut hjem for lige at få noget sen frokost, som nærmere snart er aftensmad. Det er lige to riskiks med hamburg og, hvad hedder det, hytteost. Nu vil jeg lige sætte mig til, og jeg vil lige se, om der er kommet nogle nye videoer ud fra nogen på kanalers. Skal jeg lige se dem, og efter det, der skal jeg mødes med Nana igen om cirka en time. Nej, ikke om en time, om en halv time cirka, der har hun fri, så jeg skal ned og møde sammen med hende der. Så skal vi bare hygge, og måske joiner Matti og Alberte igen. Får vi også lige at se, om det kommer til at ske. Jeg mødte sammen med Nana igen, og nu har hun endelig fået fri fra arbejde. Men særlig hej til Melissa, hun var nede og få lavet sin sidste par negle her. Det blev så flotte. Jeg vil også have dem. Og så Nana givet mig en gave, en lille veninde halskæde. Det er jeg så glad for. Yeah! Så nu går vi hen på Oscar og får noget mad til Nan, som måske skal også have noget. Jeg tror det ikke, for jeg skal spare. Vil gerne spare. Men vi går lige hen og sætter os. Har du taget par ply? Vi har fået mad, vi er glade. Glad for mad. Glad for mad. Mmm, nej. Egentlig sjovt, at jeg har fået det her to gange i dag, så det er det anden gang. Men det får det meste til Nan, så jeg sidder bare lige og napper bare en lille smule af det. Vi vil sidde nede i vores mad, ikke Nans? Bye jo. Bye jo. A little later. Er du done? Yeah. Vi har i hvert fald spist op nu. Det var lækkert. Mit hår, det ligner pis i dag. Mig og Nans, vi har spist nu. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg sidder sådan her. Det er meget rart. Ja, det var dejligt. Smak godt. Vi har rated den til en god 7/10. Jeg kan varmt anbefale det i hvert fald, hvis man kan med en nacha. Og Nans har købt en abadol, og den smager godt. Nu har vi suttet på samme sugerør, og nu får vi corona.
vaccineret, så vi får ikke corona nu. Giver lige en opdatering senere, når vi går herfra. Kan vi lige sidde her og hygge lidt med nanos? Fire, et, to. Au! Brystkassen. Okay, er du klar? 5, 6, 7. Ah! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Åh, oh, hvorfor ligner mit hår et fucking slikhår kig? Ej, vi har samme hår. Ej, det har vi fandme ikke. De der lidt mere rødt. Rødt. Orange den lidt. Åh, oh. It's okay. It's a video. Ej, hvor han sød. Nå, vi går nu. Vi skal op og se, hvad skal vi se nu? Vi skal se min kærestes kontor. Oh my god. Du skal se det. 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5 og 6 og 7. 5, 6, 7, 8. Nu sidder Mikkel sidder inde i mutebox. Der er et vigtigt opkald. Kan du høre det? Man kan godt høre det. Nej. Men det er godt nej, jo. Nej, jeg kan ikke lige høre, hvad du sagde til sidst. Man kan ikke høre det rigtigt. Nej, det er da meget nice. Så er jeg hjemme igen. Ah, what the fuck? Har sagt farvel til Nana, og det sidste I så, det var, at vi lige var oppe på hendes kærestes kontor og holdt. Hævet. Fed indretning og fed sådan dejlig ny istandsat og det hele. Og så fik jeg sagt farvel til Nana, og de gik hjem. Og ja, så gik jeg også hjem, så fik lige lidt musik i ørerne og koblede lige lidt af uden min telefon eller kamera. Og shit, hvor jeg føler, at jeg har sådan ret røde øjne. Eller altså mine øjne svirer, man kan ikke se det overhovedet, men mine øjne svirer virkelig. Jeg blinker konstant, fordi det svirer så meget. Føler. Jeg tror, det er fordi, at jeg har ikke nogen creme, så jeg bruger solcreme som, til ansigtet, når jeg har været i bad og de ting. Jeg må lige overleve med noget solcreme, og så skal det bare ikke lige rundt og i øjnene i hvert fald. Don't do that. Oh my god. Mine øjne, de svirer så sindssygt meget. Jeg ligger egentlig bare i min seng lige nu, og så drikker jeg noget masser af vand lige nu. Så jeg siger, at jeg skal pisse 40.000 gange i nat, så det bliver jo bare... Men det skal man huske, den her varme her. Man skal huske at drikke noget vand. Så gør det, folkens, derude. Tag lige en tår vand nu, hvor du ser den her video. Og så ligger jeg faktisk bare og ser noget YouTube. Jeg ser Peter... Og så vil jeg også købe nogle snacks og sådan noget der. Jeg tror egentlig bare, jeg vil cut af for nu, fordi der kommer ikke rigtig til at ske. Der kommer ikke til at ske andet end, at jeg bare skal ligge i min seng og slappe af og se serie eller YouTube. Det kan også godt være, at jeg skal se en serie eller en film eller noget, og jeg får da søvn til det. Men tak fordi I gad at se med, og vi ses i min næste video. Jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis I kunne det, så husk at gå lige ned og trykke på like-knappen. Husk også lige at trykke på subscribe-knappen, fordi at jeg kan se, at der er nogen, der ser med, som ikke følger med på kanalen. Ellers så håber jeg, I har det mega dejligt, og I passer på jer selv og nyder sommeren. Nu bliver det jo lidt dårlige dage de kommende dage, men jeg håber, at det vender meget hurtigt, så vi kan komme ud og have en dejlig sommer med godt vejr, og vi kan tanne og få det dejligt. Tak fordi I gad os med. Vi ses i min næste video. Hej!